Paint. Hvad er det, du tegner der så? Taban. Rabben. Nej, taban. Krabben. Ja, Er det krabben? Hvad gjorde krabben med penge? det er en Peter Pan. Vil krabben spise Peter penge? Ja, Og hvad gjorde Peter penge så? og bange. Var de bange? Ja, Og hvem kaldte de på? hvem kaldte de på morgen? På månen. Der Peter Pan Peace. Nej, og hvad gjorde månen så? Der morgen. Fløj den hen og pikke krabben i hovedet? Så kan du så lade Peter penge være? Vær så sitten. Så vær kappen vær myrerne. Ja. Og hvad sagde Peter Penges mor så? Sagde Peter Pan mor. Hvad sagde hun til Peter Penge? Og så sagde Peter Pan ikke ud til søen. Ikke gå ud til søen, hvor krabben er, vel? Nej, Hvor skulle Peter Penge blive henne? Peter Pan blive henne. Skulle det blive henne i Myrtun? Ja. Hende til blive henne i myrtun. Og hvem kalder Peter Penge på, når de skal ud og flyve en tur? Til ud og flyve på turen. Hvem kalder de på? Svanen. Svanen, ja, når de skal hjem fra ferie. Og hvem kalder de på, når de skal hen og besøge bondegården? Pipan. Og hvordan kalder de på ham? Hvem kalder de? Hvordan kalder de på Pipans? Pipans. Ja. Så tager vi på Pipans. Men så er ikke at se Peter Pan. Og han kommer ikke. Nej. Hvad gør de så? Hvad gør de så? Er de nødt til at gå? Nej. Tror du, de går hen og svømmer på frøen så? Nej. Hvad gør de, hvis Pipans ikke kommer? Pipan vil ikke komme. Bliver de hjemme og spille fodbold? Ja. Hmm? Ja. Så kom Pipans. Så kom han. Så kom han. Flyvende. Og hvad gør Peter og Penge så? Tror du, de kravler op på hans ryg? Ja. Og hvad siger de så til Pipans? Hvad siger de så? Pipans, Pipans. Lea. Skal du også hen? Skal du tisse?